Kunderne til dette type råemne lukrerer på en af friktionsfejsningens fordele. Fordelen er, at disse to emner de er fuldstændig homogent smedet sammen. Det vil sige, at det her emne er faktisk at betragte som et stykke stangstål eller et smedet råemne. Dette råemne det vejer 800 gram, og i forhold til massiv, der er det her en besparelse på 1,8 kilo, hvilket svarer til 70%. Det vil sige, at der skal indkøbes, transporteres og forarbejdes 3 gange så meget rustfri stål for at lave et emne ud af massiv i forhold til et friktionsfejst emne. Og med hensyn til CNC-bearbejdning er det vores erfaringer, at ved produktion af sådan nogle emner her, så øges outputtet med 50% i forhold til at dreje den fra massiv.